Vi skal høre på kilden der, Mange. Kan man ikke det? Hop på Troels. Hop på Troels. Troels! Ja, jeg står deroppe. Altså, skal vi ikke få det så? Skal vi prøve at klippe ud? Så skal jeg finde en kælling der, hvor bare hele vagt. Det er 5 minutter. Det er lidt bag, altså. Det er lidt knap med alt. Det var for dig, så jeg at køre. Du fandme her. Så tænkte jeg altså. Sådan mig. Vi kan også bare lige se en fordel op. Det var ikke meget, vi kan bare lige se fordelen op. Så vi skulle... Jeg var fucking tidsfald. Ja, det er lige her. Se ham på YouTube. Hvad er det, der sker der? Det er nice, hvad er det her, man? Filmer de eller noget, det her? Står bare på det. Jeg skal en byvarm i gang, så er det tækket, drenge. Du må kun være 5 minutter. Betyder jeg lige der? Der er en drenge derinde, der bor på nettet, ikke noget her? Ja, nej, det er en god job. Ja, for helvede mig, jeg har fået en film. Ja, jeg har filmet. Det er super nice, jeg har fået noget mest for det her. Jeg har fået noget highlight til at gå ned. Ja, det er sådan, at vi skal hjem, ikke? Nej, det er sikkert ikke. Nå, drenge, vi er på YouTube eller break.